Bundesligaen kører igen, og i første kamp tager Bayern München imod Werder Bremen. Og Per Marxen, hvad bliver det for en kamp, vi kan vente os? Det bliver den sædvanlige kamp mellem David og Goliat, som det har været over de sidste par sæsoner. Werder Bremen er mildt sagt ikke kommet godt fra start. Det er et hold i krise fra begyndelsen, bliver slået ud af DFB-pokal i første runde, et hold fra 3. Bundesliga, og man har allerede stillet spørgsmål ved træner Skripnik og hans kompetencer, så det begynder rigtig godt. Og så er det selvfølgelig altid en fornøjelse at skulle til Allianz Arena, hvor man risikerer at blive skudt i smadre. Det kan de også risikere den her gang. Forsvaret uden Jannik Vestergaard ser ikke alt for overbevisende ud endnu. Så Bremen går ind til en svær aften her fredag i sæsondebuten mod Bayern. Jeg tror, at de skal være meget glade, hvis de får det begrænset til et hederligt nederlag. Vi giver Bayern München 2 måls handicap, det vil sige, at vi skal bruge en Bayern-sejr på minimum 3 mål til odds 1,68. Det var ordene fra vores Bundesliga-ekspert Per Marxen. Tak for det. Gå ind på unibet.dk og find masser af spil. Her kan du også få råd og inspiration fra vores eksperter. Rigtig god fornøjelse.